Vi taler om bankers pengeskabelse gennem betalings- og afviklingssystemet, og i vores historiske gennemgang er vi nået til kapitel 5, så at sige, hvordan banker i dag skaber penge gennem clearing. Og for lige at genopfriske oversigten her, så har vi kigget på historisk på middelalderen og 1600-tallet, og vi har fået beskrevet bankernes betalingssystem, som det er i dag, og det vi skal til at kigge på nu, det er at finde ud af, hvordan banker skaber penge gennem clearing, det vil sige, hvordan banker benytter betalingssystemet til at give lån og betale for kunderne det, som kunderne gerne vil købe, og det er jo derfor, de tager de her lån. Så hele det her system med betalinger bruges af bankerne til at afvikle lånene i også. Og vores sidste video, den næste, kigger på, når det ikke længere fungerer, det her system. Men altså foreløbig spørgsmål om, hvordan bankerne bruger betalingssystemet til at yde lån i, og vi skal se på fire scenarier her med hensyn til bankers udlån. Hvordan er det rent faktisk, at det foregår? Det første, som vi kalder A, jamen der kigger vi bare på et ganske almindeligt lille lån, som bliver foretaget, og det glider simpelthen umærkeligt ind i betalingssystemet, og alt er helt okay. Det kan det nemt klare. Og klare her betyder jo, at vi kan godt låne de her penge ud, uden egentlig at have dem, fordi de penge bliver dækket ind i clearingen. Næste scenarie, det er den situation, at en bank låner meget ud, altså yder et stort lån, pænt stort lån, som måske ikke lige går an sådan i det daglige, men altså banken skal ud og låne til betalingen, og det kan den faktisk også godt. Den låner det en anden bank på interbankmarkedet eller en nationalbank, og der er mange muligheder for at klare det, selv når en bank har lånt sådan temmelig meget ud. Hvis nu vi har den situation, at der er mange banker, som foretager mange større lån, altså faktisk skaber temmelig mange penge, jamen det klarer systemet også fint, fordi alle de her nye lån, de udlignes og clears mellem hinanden i selve afviklingen. Den sidste situation, vi kigger på, det sker i den næste video, der skal vi se på, hvad sker der, når en bank låner vildt meget ud. Ja, så er det altså, det går galt. Banken kan ikke låne til sine betalinger, og så har vi problemer og krise. Men altså, lad os foreløbig se på de tre første her. Hvad er det, der sker, når banker låner penge ud og bruger betalingssystemet til det? Første situation, et ganske almindeligt lille lån, og vi kan tage eksemplet fra før, hvor at farfar han skal ud og låne til elcyklen. Vi husker situationen her. Farfar vil gerne købe en elcykel fra cykelsmeden her, og de 10.000 kroner, som den koster, skal overføres til Ganske Bank. Og vi havde i eksemplet også en Louise herude et andet sted i samfundet, som køber et drivhus af sin planteskole og tilsvarende også betaler 10.000 kroner for det, og de to betalinger, de går lige ud mod hinanden. Det var situationen før. Men hvordan ser det ud, hvis farfar rent faktisk ikke har pengene, men først skal ud og låne dem de 10.000 kroner af Merkur, før han kan købe denne her elcykel? Jamen det sker jo sådan her ved, at jeg som tidligere her har skrevet lånet i parentes, fordi hvad vil det egentlig sige at låne 10.000 kroner? Jo, det vil faktisk sige, at banken spørg farfar, hvis du vil låne 10.000 af os, vi sætter dem ind på din indlånskonto, de her 10.000 kroner, så skriver vi lige minus 10.000 kroner på en udlånskonto hos dig også, og så balancerer vores regnskab, og så er vi sådan set klar til at ekspedere de her 10.000 kroner derhen, hvor du gerne vil have det. Og hvad er det, du vil købe for de 10.000? Nå jo, det er jo den der elcykel. Så vi er sådan set klar til at føre 10.000 kroner over til Ganske Bank. Og i og med, at vi gør det, jamen hvad sker der så derovre? Danske Bank sætter, så at sige, de der 10.000 kroner ind på cykelsmedens konto i banken. Men da det er penge, som farfar ikke havde før, og som Merkur bare har sat ind på farfars konto, så er det nye penge, der er skabt hermed og sendt i omløb i og med, at de er sendt afsted ud i samfundet over på cykelsmedens konto nu. Her i ligger pengeskabelsen. Det lån, som Merkur har ydet farfar, er 10.000 nye kroner, der ikke kommer noget sted fra. Det modsvares kun af de 10.000 kroner, der er skrevet ind
på farfars udlånskonto, som han skal betale tilbage, som vi skal se om et øjeblik. Men det er altså nye penge, som er sendt ud i samfundsøkonomien, de her 10.000 kroner, som cykelsmeden får for sin elcykel. Og de 10.000 kroner, de lever jo ikke evigt ud i samfundsøkonomien, kan man sige, fordi på et tidspunkt, så skal farfar betale lånet tilbage, og det gør han måske med 1.000 kroner hver tredje måned, og alt i alt kommer han til at betale 11.000 tilbage, de 1.000 er jo nok renter. Så han skal altså ud og hente de der 10.000 og lidt til, så penge skabes midlertidigt, indtil de bliver betalt tilbage. Og vi har altså set her, hvordan et ganske almindeligt lån glider ind i hele betalingssystemet, og i den her idealsituation, vi har her med kun to betalinger af lån, så udgår de der betalinger altså med hinanden, og det kostede ikke Merkur noget særligt at præstere det her, og der er alligevel skabt 10.000 kroner. Lad os se på den næste situation, og det er, hvor en bank låner meget ud, ikke bare 10.000 kroner, men det vi har måske fat i her, Merkur låner ekstra 5 millioner eller 50 millioner kroner ud til en smart ejendomsinvestor, spekulant, som har fundet ud af, at de penge kan han godt bruge til noget. Her har vi den komplicerede situation fra før. Kan vi huske, det er de fire banker og de forskellige betalinger, der skal overføres imellem dem. Og heroppe, der stod jo 6 før, men nu ser vi altså med ekstra 5, så er det 11 kroner, som Merkur skal betale til ganske banker. Her er det altså de 5, som en ejendomsspekulant lige har været inde og låne i går, og dem skal han så købe et nyt ejendomskompleks med her i dag. Så Merkur skal i en vis forstand hoste op med 5 kroner ekstra. Så det er ikke bare de 6 kroner, men de 11 kroner, der skal hostes op med. Og de 5 kroner, ja, de er købt af ejendomssælgeren herovre, som har en konto i Ganske Bank. Så Ganske Bank har jo også fået forøget det, som den skal modtage ud af hele den her clearing fra 3 kroner til 8 kroner. Kigger vi på fællespuljen, så er de nye beløb også herop. Merkur skal indbetale ikke længere 6 kroner, men 11 kroner, og Ganske Bank kan hæve ikke længere 3 kroner, men 8 kroner nu. Lad os kigge på, hvordan det ser ud i sumclearingen. Vi har forberedt nettopositionerne her. Merkur skal betale 11 og ikke 6, og Ganske Bank skal have 8. Hvordan klarer vi det? Ja, Merkur har jo kun sat 8 af til nattens clearing. Man skal faktisk betale 11, så den mangler altså 3 kroner her. Og det kan godt blive alvorligt, hvis det er 3 millioner eller 30 millioner, for hvor i verden får Merkur de penge fra. Nå ja, dem kan vi da sikkert låne et andet sted i systemet. I hvert fald nede hos Ganske Bank, hvor de har fået nogle ekstra penge ind. Kan du ikke lige forstrække os med de der 3 millioner, siger Merkur til Ganske Bank. Bare natten over til næste uge, og vi så håber på, at clearingen har så udlignet sig lidt igen. Og det udlåner Ganske Bank gerne 3 millioner til Merkur for. Og til en beskeden rente, det er renter på 0,5% eller 1% eller mindre. Nogle gange er det bare 0,7%, hvis det er en uge, der skal lånes ud, sådan er det for tiden. Og det kan i hvert fald bedre betale sig, langt bedre betale sig for Merkur, at have lånt en masse penge ud til en ejendomsspekulant til 5, 10 og 15%, eller hvad han nu skal have, mod at få fondet, som det hedder, dække de penge ved et lille lån om natten fra Ganske Bank til 0,5%. Det er det, banker kan. De kan låne hinanden til næsten ingen penge, mens når vi andre skal i banken, så koster det altså. Nå, og hvordan ser det ud med vores foliekonti herover efter sumclearing? Jo, Merkur har jo lånt de 3, så de har lige akkurat klaret at komme ned på bare 0, og der må de gerne være, siger vi i det her eksempel her. Og Ganske Bank har jo præsteret, eller rettere sagt, har ydet et lån på 3 kroner, så de kommer ikke helt op på 28 her, men ned på 25, fordi de 3 er røget over til Merkur som et lille lån natten over her. Og vi kan jo se, hvordan summen er her. Den er 10 plus 25, det er 35 plus 15, det er 50. Summen er stadigvæk 50. Alting går op i clearing. Nu ikke lige så smertefrit som før, for Merkur skulle rent faktisk ud og låne et bank. Men det tillader systemet, at banker gør hele tiden, fordi det går ikke altid op. Så et enkelt sådan mellemstort lån på 5 kroner eller 5 millioner kroner i det her eksempel, det kan da godt klares, fordi de penge, hvor bliver de af? Jamen, de går jo bare ud i systemet, de er et eller andet sted i systemet. Så når Merkur låner de 5 kroner i sumclearingen,
jamen så kan den gøre det, fordi pengene er i systemet et eller andet sted. Pengehistorikeren Jeffrey Gardiner har et sjovt lille citat her, hvor han siger sådan her: en økonomichef i en stor moderne bank udtrykte det ganske enkelt: hvis vi er beknebt for penge, så ved vi, at pengene skal være et eller andet sted. Vores eneste problem er at finde dem og betale den ønskede pris. Og det vil jeg også sige, at det er den situation, som en likviditetschef er i, som de hedder, hver eneste gang, at man har lånt lidt for mange penge ud, eller lidt for mange kunder har gennemført lidt for mange betalinger, jamen så er de der penge i systemet, fordi det blev betalt til en anden bank, og den bank kan man gå over til, som han siger her, at finde de penge, hvad for en bank er det i, og så betale den ønskede pris, og det er den halve eller den hele, eller 2%, eller hvor meget nu det er, så vi kan komme igennem, selvom vi ikke havde de der penge. Så man kan godt som bank låne en masse penge ud, man behøver egentlig ikke at have dem. Det meste klares i clearingen, og skulle vi komme til at låne for meget ud, så får vi bare dækket vores bagdel ved at låne af en anden bank der om natten. Lad os se på det tredje eksempel, hvor der er mange banker, som foretager større lån, måske lige så store som det, vi så på med Merkur nu. Hvordan ser det så ud? Kan systemet også klare det, eller er det her, det bryder sammen? Ja, lad os kigge på det. Jeg har tegnet det ind her alt sammen på én gang. Og vi har heroppe Merkur, som har øget sin långivning med de der 5, så den er kommet op på 11 her, og alle de andre banker har også banket den op, og næsten fordoblet udlåningen, kan vi sige det herovre fra Ganske Bank, de der 10 i stedet for de 6 oprindeligt, og Nukredit har øget betalingerne med de her 3 fra 6 til 9, og det er jo så nogen, der har lånt 3 millioner eller 300 millioner kroner, og det har de andre også her, Tyste Bank fra 5 til 12, og Ganske Bank har betalt fra 3 til 8, så, og herinde har der er det ikke sket noget der. Så alt i alt måske en fordobling af betalingerne, eller udlånene, siger vi nu, det er. Og hvordan har det påvirket vores nettopositioner? Ja, det har forandret dem lidt, som vi kan se herude, men de er jo ikke radikalt anderledes. Altså, det er sådan set den samme størrelsesorden alle sammen. Fordi det herude, det er jo faktisk marginalerne. Det er sådan overfladeforskellene mellem alle de lån og betalinger, der er foregået alle bankerne imellem. Og selvom de blev radikalt forøget, altså næsten fordoblet herinde, så er der ikke sket noget særligt med marginalerne. I fællespuljen ser det lidt anderledes ud. Det er nogle lidt andre beløb, der skal indbetales og hæves, men altså i det store hele, så går det op. Hvis mange banker udvider långivningen nogenlunde lige meget, så kan systemet godt klare det. Og der er sådan set ikke nogen grænser for pengeskabelsen, hvis bankerne foretager den i takt. Og det illustreres ved et berømt citat her fra den engelske økonom John Maynard Keynes, hvor han siger, at under visse betingelser, og her skal jeg lige indskyde, det er også betingelser af den der pædagogiske og ideale type, som jeg har lagt ind hele vejen igennem det her foredrag, en meget simplificeret situation, vi ser på. Men altså under sådanne betingelser er det indlysende, at der ikke er nogen grænse for den mængde bankpenge, som bankerne med sindsro kan skabe, forudsat at de bevæger sig fremad i takt. Enhver bevægelse fremad af en enkelt bank svækker den, og her skal jeg lige indskyde, at med en bevægelse fremad mener han altså en øgning i långivningen. Låne flere penge ud til kunder. Det vil banker jo rigtig gerne, det er sådan, de tjener deres penge på renten. Så hvis en enkelt bank bevæger sig mere fremad end de andre, så kommer den til at være en lidt mere sårbar situation. Men, og nu fortsætter vi læsningen fra citatet, men enhver sådan bevægelse af en af dens nabobanker styrker den. Så hvis alle bevæger sig fremad sammen, svækkes ingen samlet set. Hvis de blot øger udlåningen alle sammen lige meget, lige hurtigt, stort set, så kan de godt klare det. Og det er jo lige præcis, hvad vi ser i opgangstider, for eksempel i nullerne, i Danmark og internationalt. Alle banker træder på gaspedalen og låner flere og flere penge ud, sender de mange flere penge ud i systemet, som vi alle sammen brugte til at fordoble og tredoble boligpriserne med i årene op til finanskrisen. Det kunne bankerne klare udmærket. De skabte flere penge.
I Danmark var der ca. 200 milliarder kroner, som samlede pengemængde omkring 1990, og 15-17 år senere omkring finanskrisen er der 800 milliarder kroner. Den firedobling er sket via bankernes långivning. Her er kilden, og vi kan jo lige spørge ved det eksempel, vi havde fat i før, hvor mange større lån blev ydet i mange banker, hvor mange penge blev der rent faktisk skabt her. Ja, vi kan jo bare kigge på forskellene. Det her femtal heroppe er forskellen på de 6 og de 11, som den blev udvidet med. Så altså 5 her og 4 der og 5 der og 3 der og 7 der. Det er alt sammen nye penge, der er skabt. 24 kroner er lånt ud. Det er nye penge, der er skabt i det her system. Bankerne behøver ikke at have dem. De klarer det stadigvæk ved clearing og afvikling ved at justere ISOM-clearingen af deres nettopositioner. Hvis blot de udvider lige samtidig, så kan de skabe rigtig mange penge. Og de her 24 kroner og de her taleksempler, jeg har her, det er mindre beløb, det drejer sig om i virkeligheden, men jeg har forstørret dem her, så man kan fatte og se tydeligt, hvad det er, det drejer om. Bankerne kan godt træde på gaspedalen, hvis de gør det samtidigt. I næste video skal vi se på, hvordan det her kan gå galt.